ho, la la la, la la la, la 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 la. Julemusikken drøner ud fra nogle ophængte højtalere. Nissedukker og julemænd vinker en velkommen i vinduerne. Bilerne har kørt rundt i halvanden time for at få en parkeringsplads. Endelig bliver en plads ledig. En lille olivengrøn Skoda kommer først til stor irritation for en mørkeblå BMW og en sort Golf. Den formøvede sig ind, og ud springer en rødhåret dreng og hans mor. De skal på juleindkøb. Kom nu, mor, råber drengen og forsvinder i menneskemyldret. Storcentrene har længe åbent, og der er 24 dage til jul. Alligevel er folk stresset, ekspedienterne trætte, og stemningen nær kaos. Mor, jeg ønsker mig alt, hvad der er i denne legetøjsbutik. Ding dong, vi efterlyser en mor, der mangler sin lille pige. Køb på kredit og betal om et år. Vi har ikke råd, vi må finde på noget mindre. Bjælleklang endnu en gang. Den rødhårede dreng får øje på julemanden og sætter i løb. Skubber alt og alle til side og lander på skødet af julemanden. Hvad hedder du? Ho, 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 ho. Jeg hedder Rumle. Hvad ønsker du dig? En ishockeystav. Men du er jo ikke julemanden, så du kan ikke opfylde mine ønsker. Jo. Nu skal du høre, hvordan jeg, Rumle, blev julemanden. Inden Rumle blev julemanden, skulle han så meget igennem. Rumle er en lille dreng, der bor hjemme på herregården med sin far og mor. Det er den største gård af alle de gårde, der er i nærheden. Ja, bortset fra julemandens og nogle få andre. Rumles far er en fin nisse, som mange i byen ser op til. Der er også mange fra byen, som arbejder på gården. Han er en rigtig herregårdsnisse. Rumle er enebarn, så forventningerne om, at han skal overtage gården, er store. Men det er svært at leve op til, specielt når det går dårligt i skolen, og man dumper til prøverne. Byen, Rumle bor i, er en rigtig landsby ude på landet, med en sø, hvor man om sommeren kan bade, og om vinteren står på skøjter. Rumle er god til at stå, så god, at han bruger al sin fritid på at spille ishockey, i håb om at blive professionel. Men de drømme, synes hans far, herregårdsnissen, ikke om. Rumle kniber øjnene sammen. Ser barsk ud. Han suser hen over isen. Vinden blæser om ørerne. Lige fremme ligger en sort rund tingest. En puk. Den ligger helt stille og venter på at få et ordentligt slag. Kogle og Nis, Rumles bedste venner, er der også. Kogle står og tripper i målet. Rumle løfter staven og hamrer til pukken. Den flyver i luften med direkte kurs mod mål. Kogle bukker sig ned, klar til at modtage. Men inden han når at blinke, er den landet i nettet. Mål! Rumle løfter armene. Yes! Han glider hen til de andre. Tak for kampen. Jeg må se at komme hjem. Kom nu, bare spil mere. Vi kan også gå ned til sportsbutikken og se på det nyeste udstyr. Ja, Rumle. Du kunne godt trænge til en ny stav, lokker Nis. Rumle lader sig overtale og glemmer de hjemlige pligter. Rumle, Kogle og Nis kommer gående hen over markerne. De er på vej hen til sportsbutikken. Rumle skal tisse, og drengene gør holdt. Er det ikke Puk, der kommer gående der? Rumle vender sig hurtigt om og kommer til at tisse på Kogles fod. Han råber op og løber efter Rumle, der, mens han flygter, må kæmpe med en lynlås, der har sat sig fast. Puk og hendes veninder ser drengene og stopper. Kogle får fat i Rumle og vælter ham i sneen. Nis kommer til undsætning. Da de alle tre rejser sig, står Puk og veninderne lige foran dem. De stivner. Puk samler Rumles hue op og bryder tavsheden. Jeg troede ikke, I var så barnlige. Drengene står generte. De ved ikke, hvad de sådan skal sige. Rumles hænder begynder at blive fugtige. Han prøver at fremstamme et eller andet klogt. Men Kogle kommer først. Er der nogen, der har tisset på din risengrød?
Puk kaster hunden tilbage til Rumle, og de tre piger vender om. Drengerøve, råber Puk. Nis puffer til Rumle, der bare stiger. Nå, er vi forelsket? Kogle griner. Skal vi se at komme ned til den sportsbutik, eller hvad? Rumle, Kogle og Nis står og trykker næserne flade mod udstillingsvinduet. Det flotteste ishockeyudstyr lyser op på den anden side af ruden. Bare jeg havde den stav, tænker Rumle, og kigger ned på sin egen gamle og for længst udgåede model. Har I set? Rumle og Kogle samles omkring Nis. Foran dem hænger en plakat, der bebuder, at årets ishockeykamp spilles den 24. december. Og at blandt andet julemanden vil være til stede. Tilmeldingen skal ske inden den 5. Drengene kigger på hinanden. Hvad dato er det? Den 5. Så lad os gå ind. Nærmest i takt træder de ind i butikken. En super atletisk ekspedient kommer frem bag disken. Vi vil gerne tilmelde os til årets ishockeykamp. Ekspedienten kaster et stykke papir ned på bordet, som skal udfyldes og skrives under. Hvad skal vi hedde? Spørger Nis. Efter lidt diskussion, så bliver det besluttet, at de skal hedde Ice Cool. Det bliver 150 kroner, og husk, der er kvalifikationskamp i aften, lyder det fra den anden side af disken. Nis og Kogle har brugt alle deres penge på gaver, og da Rumle ikke har købt sin endnu, så bliver det ham, der ligger ud. Rumle kigger på sit ur. Det er 2 timer siden, han lovede at være hjemme. Rumles far står bøjet hen over Rumle, der langsomt synker længere og længere ned. Faren skiller ud, og en gang imellem bliver han så hissig. Han begynder at tale et gammelt nissesprog, som Rumle ikke forstår en meter af. Da Rumle til sidst rammer gulvet, og ikke kan komme længere ned, griber faren ham i kraven og hiver ham ind på værelset. Rumle lander midt på gulvet, og døren låses. Hvordan skal jeg nu komme med til kvalifikationskampen? Og hvad nu, hvis Puk dukker op? Så tror hun bare, at jeg er ligeglad. Og så forelsker hun sig bare i Kogle. Tankerne flyver rundt i hovedet på Rumle. Han lister hen til døren for at lytte. Faren og moren snakker sammen. Faren er stadig lidt oprørt. Nede foran stadion er folk begyndt at gå ind. Kogle og Nis er kommet. De står og tripper. Hvor I næsten bliver Rumle af, fremstammer Kogle. Hans tænder klapper på grund af kulden. Men Rumle kommer ikke. Rumle sidder tavs på sengen. Han venter på et udspil fra faren. Stik bare ned til Kogle og Nis. Men så skal du også love at hjælpe lidt til herhjemme i morgen. Rumle lover alt og løber ud af døren. Kogle og Nis har opgivet at se Rumle. Og de sætter sig slukøret ind i omklædningsrummet. Undskyld, må jeg sætte mig her? Lyder en stemme bag dem. Kogle og Nis vender sig om og ser til deres forbløffelse, at Rumle er kommet. Hvorfor kommer du først nu? Rumle når ikke svar. Et fløjt sætter kampen i gang, og drengene får travlt. Da de er færdige, træder den gamle julemand frem. Alt bliver stille. Han lykønsker de 4 hold, der har kvalificeret sig, deriblandt Rumles Ice Cool. Publikum bliver mindet om den store turnering den 24. december. Rumle, der har drømt, at han stod nede på sejrskammen, vågner øjeblikkeligt op, da Puk skøjter ind og viser den store pokal frem, som kan vindes. Du er da helt bimmelim med hende, Puk, driller Kogle. Rumle svarer ikke, men prøver at bevare synet af Puk, der nærmest som en engel glider hen over isen, efterfulgt af en projektør. Solen stråler rammer Rumle i ansigtet. Ved siden af sengen har faren stillet en kosterens band. Han strækker sig og begiver sig op på loftet. Bang! Lemmen smækker efter ham. Rumle hoster.
Puh, hvor er jeg støvet, tænker han, og opgiver næsten på forhånd at lave det bare nogenlunde pænt. Han griber kosten og begynder at vaske. Da Rumle har vasket den ene længe, sætter han sig træt ovenpå en bunke brædder. Så er der kun tre længere tilbage, tænker han, og tørrer sveden af panden. Hvad var det? Var det ikke en ishockeystav? Rumle fjerner nogle af brædderne. Der! Midt i al rodet ligger ganske rigtigt en ishockeystav. Rumle tager den forsigtigt op. Den ser gammel ud, men virker alligevel ny. Staven er lavet af det fineste troldetræ, og der er indgraveret et lille ettal på siden. Håndtaget er lavet af det blødeste og bedste skind. Rumle drejer staven rundt i hænderne. Den virker magisk, sådan som den rammes af sollyset fra et loftsvindue. Rumle lægger et lille stykke træ på gulvet og skyder. Træstykket flyver hen over gulvet og rammer ind mellem nogle malerspand. Rumle har aldrig oplevet noget lignende. Det var hans bedste skud nogensinde. Han lægger en ny træklods og skyder. Rumle fortrylles og begynder at spille hockey hen over det glatte, nyvaskede gulv. Rumle glemmer tiden og hører ikke, at lemmen op til loftet åbnes. Han glider efter træklodsen og opdager først, for sent, at hans far står lige i glidebanen. Rumle brager lige ind i ham. Faren samler staven op og kigger på Rumle. Det er min gamle stav. Rumle får at vide, at hans far har spillet ishockey som dreng. Men da det var en usikker karriere, valgte han at overtage herregården efter sin far. Ligesom du engang skal overtage gården efter mig, fortsætter han. Staven er lavet af en trætrold fra naboskoven. Det er de bedste snedkere i verden. Må jeg få eller låne staven? Spørger Rumle forsigtigt. Faren, der ikke er vild med at Rumle bruger al sin tid på ishockey, vil ikke låne den ud og siger derfor nej. Rumle bliver sat i gang med at vaske igen, og faren går ned ad stigen med staven i hånden. Lige inden han forsvinder, så minder han Rumle om, at når han er færdig her, så skal der skovle sne på gårdspladsen. Rumle tager kost og spand og drejer om hjørnet og starter med at vaske længe nummer to. Dunk, dunk. Rumle vender sig om mod loftsvinduet. Det er her, lyden kommer fra. Han åbner vinduet og rammes af en snebold. Smask! Da han får tørret sneen væk, ser han Kogle og Nis i færd med at forme en ny snebold. Hvad ved I? Kogle og Nis vil have ham med ned at spille. Det har frosset i nat, og isen er helt perfekt nu. Rumle må takke nej og skal til at lukke vinduet, da Kogle råber. Puk er der også. Rumle kigger ud igen. Hun løber sammen med veninderne nede på isen, tilføjer Nis. Rumle kan ikke skjule sin interesse for Puk og læner sig ud. Kogle holder Rumles skøjler frem. Hvor er der dem fra? De lå herude. Rumle vender sig om og kigger på kost og spand. Smask! En snebold rammer vindueskarmen. Vi skal også øve til kampen om 14 dage. Rumle er i tvivl, men lader sig overtale. Jeg skal bare være hjemme om 2 timer, så jeg kan nå at vaske gulvet færdigt, tænker han, og kravler ud på taget. Men det er lettere sagt end gjort. Han har ikke nok kræfter i fingrene og falder. Han lander sammen med en dynge sne fra taget, for fødderne er Kogle og Nis. De griner. Du ligner julemanden med al den sne i hovedet. Rumle ryster det af sig og griner med. Det kan også være, jeg bliver det engang, siger Rumle. Sikkert. Lad os så komme afsted. Rumle spænder skøjterne på. Kogle og Nis er allerede ude på isen. De skyder pukken hen mod Rumle. Klunk! Han returnerer den, og den suser forbi Nis og lige ind i mål. Det er ufatteligt, du kan spille med den gamle køle. Rumle glider hen til de 2 andre. Nis fortsætter.
Kan du ikke få en ny af dine forældre? Den kan jo knække når som helst. Næh. Rumlet vil gerne snakke om noget andet. Han scorer det ene mål efter det andet, men for at vinde kampen den 24. december, så skal han og de to andre være endnu bedre. Pludselig får han øje på Puk og hendes veninder. Nu skal den have hele armen, tænker Rumle, og svinger staven. Men han rammer skævt, og Pukken flyver lige forbi mål. Det går heller ikke bedre i næste forsøg. Hvad går der af dig? Kan du ikke se, at han er varm i julehjertet på Puk? Han peger. Så tag dig sammen, Rumle. Gå ned til hende. Rumle ryster på hovedet. Men inden han får set sig om, har koglet skudt hans Puk ned mod pigerne. Kogle og Nis står og griner. Rumle må ned til pigerne for at hente sin Puk. Han stopper lidt fra dem for at tage mod til sig. Han ved ikke rigtigt, hvordan han skal starte. Hej, tøser. Nej, det lyder for overlent. Hvad? Er I ude at stå på skøjler? Nej, det ville være for dumt. Jeg har da øjne i hovedet. Hvad med... Jeg skal have min Puk. Nej, så lyder det som om, jeg stammer. Hvad med bare at skøjte hen og tage den uden at sige noget? Rumle vælger det sidste. Men da han bøjer sig for at samle Pukken op, så hører han en råbe. Pas på, Puk! Og i det samme vælter Puk hen over ham. Da Rumle åbner øjnene igen, bliver han helt paf. Puk ligger ovenpå ham. Undskyld. Det er mig, der siger undskyld. Hun sender Rumle et smil, der gør ham så varm, at isen under ham er lige ved at smelte. Puk rejser sig op. Slog du dig? Rumle griber chancen. Ja, det gør lidt ondt i knæet. Han humper over på en bænk. Hvor gør det ondt? Puk læner sig hen over Rumle. Han får åndenød. Det. Puk kigger på knæet. Er det her? Hun kigger op på Rumle, og han får til sidst fremstammet. Det er nogle flotte øjne, du har. Hvad er det for noget at sige? Det er nogle flotte øjne, du har. Det var det mest platte og kiksede, han nogensinde havde sagt. Rumle venter på, at Puk giver ham en på kassen. Men i stedet siger hun. Tak. I lige måde. Hun rejser sig og går ned til veninderne. Rumle kigger efter hende. Glæden afløses hurtigt af frygt. Rumles far kommer trumlende hen over isen med direkte kurs mod ham. Han kigger på sit ur. Det er lang tid siden, han skulle have været færdig med at vaske gulv og skovle sne. Uden et ord griber faren Rumle sammen og hiver ham med. Han bliver smidt ind på værelset. Du har husarrest. Rumles far smækker døren efter sig. Rumle er irriteret på sig selv over, at han glemte tiden. Havde han bare ladet være med at gå med? Han sætter sig op ad væggen. Suk. Hvad var det? Var der ikke noget, der puslede under sengen? Rumle kravler ind under den for at undersøge det. Lige foran ham sidder en lille mus. Den har fundet en bunke krummer fra nogle kleiner, som Rumle spiste et par dage i forvejen. Hej, mus. Den er ikke bange for ham. Og de bliver efterhånden gode venner. Kogle og Nis står ude i kulden. De banker på vinduet. Rumle åbner. Hej. Han fortæller, at han ikke må spille ishockey og skal koncentrere sig om lektierne og opgaverne derhjemme. Fortvivlelsen lyser ud af Kogle og Nisses øjne. Hvad nu med kampen om 10 dage? Rumle er ikke meget for det, men må se i øjnene, at de må finde en ny partner. I det samme høres trin ude på trappen, og han må lukke vinduet. Rumles far træder ind. Rumle, jeg gør det for dit eget bedste. Rumles far fortsætter. Han taler om ansvar og troværdighed, og om han godt ved, at det er en stor byrde, Rumle har på sine skuldre, men at det er godt for ham at være rustet, når han skal overtage gården.
Rumle prøver at forklare, at han ikke er interesseret i gården, og han hellere vil prøve at gøre en karriere inden for ishockey. Men lige meget hjælper det. Han taler til en mur. Rumle, jeg ved godt, at det er sjovt at spille, men du må tænke på fremtiden, lyder det fra faren. Han trækker et stykke papir op af lommen og rækker det til Rumle. Hvad? Det kan du ikke mene. Rumle sidder som forstenet. Faren prøver at komme i kontakt med ham, men der er ingen reaktion. Rumle, det skal nok blive alle tiders på den kostskole. Den ligger jo kun 5 timer herfra. Rumle begynder at fatte, hvad han skal, og begynder langsomt at trække vejret igen. Jamen far, kommer jeg hjem til jul? Eller skal den fejres i Soldalen og i 35 graders varme? Det værste, der kan ske for en nisse, er at fejre jul uden risengrød, sne og julehygge. Rumles far står inde for sin beslutning, og mener trods modstand fra Rumle, at det er godt for ham at komme afsted. Kufferterne bliver hævet frem, og tøjet bliver kastet i. Rumle ser ikke, at han får en blind passager med sig. Musen gemmer sig under tøjet. Små hvide snefnug daler langsomt ned og danner en hvid, dæmpende dyne. Alt er stille. Selv Rumles far siger ikke et ord. De når frem, og Rumle hopper ud. Over den store marmordør står der Nissernes Pligtskole. Tænker Rumle og sparker i gruset. Du skal nok klare dig, min dreng. Rumles far sætter bilen i gear og kører. Tilbage står Rumle. Han griber kufferten og begiver sig op mod døren. Bank, bank, bank. Rumle hamrer dørhammeren ind mod den massive dør. Bank. Døren går op, og en dreng, 2 hoveder højere end Rumle, kommer til syne. Dags, er du ham den nye? Rumle nikker. Følg med. Han har noget mærkeligt nissetøj på. Et blåt jakkesæt med hvide striber og sorte, nypudsede laksko. Rumle opdager hurtigt, at det er en slags skoledragt, de alle sammen har på. Hvis jeg skal have sådan en dragt på, så nægter jeg. Det skal være løgn. Niksenbiksen, jeg gør det ikke, tænker Rumle. De kommer ind i et koldt rum, kun møbleret med et bord. En muskuløs mand, der er 4 hoveder højere end Rumle, smider en blå dragt på bordet foran ham. Skift, lyder det beordrende fra manden. Og et princip er et princip, indtil det brydes. Rumle trækker i skoledragten uden en mine. Derefter bliver han guidet videre hen til rektor, en gammel sernisse. Ja, det er ham, den nye. Drengen nikker og forsvinder. Rumle udfylder en masse papirer og får en nøgle til sit værelse. Rumle lukker sig ind i det lille hummer. Puh, hvor er her koldt. Han sætter sig opgivende på en hullet madras. Han er alene. Rumle åbner kufferten, og ud springer musen. Hov, mus! I det samme er der nogen, der tager i dørhåndtaget. Musen hopper ned og gemmer sig i en sprække imellem fliserne. Ind ad døren træder 3 læderjakkenisser. Nå, der har vi den nye. Rumle føler sig truet og bevæger sig ind mod muren. Drengen i midten er boss. Det er ham, der snakker. De andre bare griner af hans vittigheder. Forklar ham reglerne, dirigerer bossen de 2 andre. Og Rumle får et væld af relamanger spyttet i hovedet. Da de er gået, kommer musen frem igen. Rumle bøjer sig ned. Jamen, hvad er det? Sidder flisen ikke løs?
Under den er der et hul. Rumle kigger ned. Men da der er så mørkt, at han ikke kan se noget, tager han en sten og kaster. Det varer lidt, før han hører stenen lande. Plask! Der er åbenbart vand dernede. Han skubber flisen på plads igen. Han tør ikke flygte den vej. Spørgsmålet er bare, om der er en anden. Girlande ophæng, næsesprogslektioner og såning af økologiske ris til risengrød. Rumle er helt udmattet efter en lang dag. Længere nede ad gangen dukker bossen og hans to væbner op. Men Rumle ser dem ikke for bare træthed og kommer til at støde ind i bossen. Han taber sin Ray-Ban, og glasset ødelægges. Hvad i hele hugen? Er du blind? Lige pludselig er Rumle ikke spor-træt. Han spæner afsted med læderjakkenisserne lige i hælene. Endnu en gang ser han sig ikke for. Han støder ind i rektor. Klunk! Rektor og Rumle vælter, og da de tre andre nisser kommer, forværrer situationen. På få sekunder ligner gangen en krig med fem offer. Hvad i himlens navn foregår her? Som straf skal de alle fire op til en prøve. En prøve, som skal bestås for at komme hjem til jul. Bossen læner sig hen mod Rumle. Hvis du ikke vil bankes til grød, så må du redde os ud af det her. Rektor kommer ind og dirigerer dem ned til det klasseværelse, hvor prøven skal finde sted. Vi får en time, og så må vi se, hvem der skal hjem til jul, eller skal fejre den her i varmen. Papirerne bliver delt ud. Rumle begynder at svede. Han er bange. For at undgå at få bank, har han lovet at gå ud og tisse med jævne mellemrum. Men i stedet for at gå på WC, smutter han ind på biblioteket og slår opgavesvarene op. Når han kommer tilbage til klasseværelset, skal han lægge en seddel på bossens bord med resultaterne. Rumles renden frem og tilbage gør, at han svigter sin egen prøve, og han må efter al sandsynlighed blive på skolen til jul. Men det skal være løgn, tænker Rumle, da han er på vej ind i biblioteket for syvende gang. Han lader være med at slå det rigtige svar op og skriver i stedet et forkert. Da prøven er færdig, har Rumle givet bossen forkerte svar til langt over halvdelen af opgaverne. Han skynder sig ned på værelset og smider tøjet i kufferten. Men der kommer bossen og hans væbner allerede. Sveden begynder at havle ned af ham, og hans hænder bliver fugtige. Det er måske den eneste vej ud, tænker han, og flytter flisen. Der er mørkt, og han ved ikke rigtigt, men i det samme bliver der banket hårdt på døren. Dunk! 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 Der er kun én løsning, konstaterer Rumle, og tager chancen. Hjælp! Han og kufferten lander i noget vand langt nede. Rumle haler sig op på kufferten og lader sig drive med strømmen. Musen er med. De kommer begge to helskinnet ud, men derfor er faren ikke overstået. Læderjakkenisserne har sladret, og en stor eftersøgning er sat i gang. Der er han! Rumle smider kufferten. Han kan ikke flygte med den. Han løber alt, hvad han kan ind i skoven, igennem krat og buske. Han føler sig som en ræv under en klapjagt. Heldigvis kommer Rumle til en mørk grænskov, der viser sig at blive hans redning. Eleverne og lærerne tør ikke gå derind og vinde om. Rumle rejser sig, børster blade og visne grænnåle af sig. Tukker han og går ind i skoven. Gå hej med dig. Rumle stopper op.
Foran ham står en trætrold. Rumle tager huen af. Hans lille mus kigger forsigtigt ud af buksebenet. Den hænger lidt i opsmøgningen, inden at den slipper og lander på jorden. Trætrollen rækker hånden frem. Du er vel nok sød. Nu skal du bare se, hvad jeg har. Han løfter musen hen til en papkasse. Under den sidder den sødeste pigemus. Rumles mus bræller med arme og ben. Den vil ned til pigemusen og vrider sig løs. Rumle kigger misundeligt på musen, der har fundet sig hjem. Bah, det var mig. Rumle sætter sig slukøret på en træstub. Du skal ikke være ked af det. Rumle forklarer trætrollen, at han er ked af det, fordi han skal fejre jul uden sine forældre, og så i banesol og uden risengrød. Han er også ked af, at han ikke når ishockeykampen, og at Puk måske falder for en anden end ham. Trætrollen går hen til en busk. Han skubber den til side og afslører en gammel flettet kurv. Rumle spørger nysgerrigt, hvad det er, men han må have tålmodighed. En mærkelig blæsemaskine, der ligner en forstørret hårtørrer, bliver sat til at puste varm luft ind i nogle laner. Det viser sig hurtigt, at det er en luftballon, trætrollen har konstrueret. Tag ballonen, så kan du komme hjem. Rumle takker mange gange og lover at gøre gengæld. Han smider to sandsække, og luftballonen letter. Vi ses! Han vinker ned til trætrollen og de to mus. Efter en lang flyvetur lander Rumle i nærheden af søen, hvor han bor. En duft af æbleskiver rammer hans næsebor, og han spæner hen til mængden af folk for at få en bid. Her støder han ind i Kogle og Nis, der hænger med hovedet over to æbleskiver og et krus varm kakao. Hvad? Skal I ikke spille? Der får bløffelsen over at se Rumle og Lakser, peger Kogle og Nis over på deres nye partner. Han har brækket benet i kampens hede, og da de ikke kunne finde nogen anden spiller, måtte de aflyse finalen i morgen. Har I aflyst? Kan vi ikke nu lave det om? Kogle og Nis ser på hinanden. Så skal det gå stærkt! Drengene løber alt, hvad de kan hen til dommerbordet, men det er tomt. Nej, de går hjem! Men i det samme kommer en ældre herre hen til dem. Kan jeg hjælpe? Drengene vender sig om. På hans bryst hænger et skilt, hvor der står dommer. Kampen fløjtes i gang, men det er en svær opgave Rumle, Kogle og Nis står overfor. Med et minut igen står det 14-14. Kogle får pukken og skyder desperat til Rumle. Han kommer fri af en modstander og er alene med målmanden. Koncentrer dig, tænker han, og løfter staven. Selvom staven knækker i slaget, flyver pukken i nettet, og de vinder. På vej op til sejrsgamlen støder Rumle ind i sin far. Flot, min dreng. Du har talent. Jeg er stolt af dig. Rumles far kniber en lille tår og omfavner sin søn. Han forklarer, at han vil ansætte en lærling på gården, så Rumle kan koncentrere sig om at træne. Han giver ham den magiske ishockeystav. Tak, far. Julemanden kalder vinderne op på sejrsgamlen. Puk glider som en engel ind på banen med pokalen. Rumles hjerte banker. Hun overrækker pokalen til Kogle, siger tillykke til Nis og kysser Rumle på munden. Rumle er fortabt og giver spontant Puk et kys igen. Julemanden rømmer sig i mikrofonen, og alt bliver stille. Ho, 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 Rumle, på grund af dine sportslige præstationer, dit reelle spil og din kamp for at finde dig selv, udnævnes du i dag til at blive min afløser, når den tid kommer.
Stilheden afløses af jubel. Rumle ved hverken ud eller ind. Han løfter armen og råber, yes! La la la, la la la, la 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 la. Den rødhårede dreng sidder stadig på julemandens skød inde i storcentret. Ho, ho, der gik lang tid før jeg fattede det, men her er jeg. Og det er sådan, at jeg blev julemand. Drengen hiver julemandens skæg og får bekræftet, at det er ægte nok. Drengens mor kommer forpustet frem. Nå, der er du. Hun griber drengen i hånden. De skal hjem og forberede julemiddagen til i aften. Drengen vender sig om. Vi ses, Rumle! Mm. Oh.